I skal nu være vidne til en trylle. Det er en tryllekunst, der er gået i arv fra generation til generation af fantastiske tryllekunstnere. Tryllekunsten, jeg vil vise for jer her i aften, den hedder Det forsvindende lommetørklæde. Fint, hvad det var. Det forsvindende lommetørklæde. Som noget helt specielt her i aften, mine damer og herrer, så vil jeg afsløre hemmeligheden bag denne fantastiske tryllekunst for jer. Men først så vil jeg vise tryllekunsten, hvordan den rigtig skal vises, nemlig ved hjælp af lyn. Hurtigt, hvad er det? Fint, hvad det var. Hurtigt, hvad er det? Så se nu rigtig, rigtig godt efter. Hvad er det, jeg er? Mine damer og herrer, jeg kunne afsløre hemmeligheden bag tryllekunsten for jer, fordi jeg vil nemlig vise tryllekunsten i slow motion. Slow motion. Så se nu rigtig, rigtig godt efter, hvad det egentlig var, jeg gjorde. Ha ha ha!